UAS Danmark, det er det danske branchenetværk inden for UAV eller dronebranchen. Det startede i starten af 2013 og har pt. Rundet de 50 medlemmer. Det er en meget blandet medlemsskare med 6 universiteter. Vi har udviklere, vi har produktionsvirksomheder, og vi har også de meget vigtige operatører, der flyver dronerne i Danmark. Vi har oplevet, at netværket har været, kan man sige, arnestedet for en masse nye samarbejder i Danmark. Vi ser nye projekter skyde op, nye forretningsmæssige samarbejder, og det er noget, tror vi på, som kommer på baggrund af netværket. Jamen, NIOS blev medlem, fordi da de opkøbte mig og min virksomhed, jeg var medlem, og jeg overbeviste dem om, at det var en kæmpe fordel for NIOS at komme med i det her branchenetværk og få nye kontakter og mulige nye kunder og leads. Så det var en selvfølge at gå med her. Eksplicit valgte at blive medlem af UAS Danmark, da vi stod og havde et projekt, hvor vi havde Miljøstyrelsen som aktør i det, og vi har behov for at have noget sparring omkring projektdelen og omkring lovgivning på det her område, og andre interesser, som medlemmer kunne levere fra det her setup, samt de folk, som arbejder i UAS Danmark. Det var blandt andet fra Trafikstyrelsens synspunkt også. Vi var interesseret i at have en samarbejdspartner som UAS Danmark, som vi kunne bruge i følgegruppen, også som kunne give noget input til den her del, så vi ikke stod alene med alle de her ting. Vi valgte at blive medlem af UAS Danmark, fordi at det i en ung branche er vigtigt, at du finder folk, som deler samme interesse som dig. Vi startede i foråret 2014 og fandt relativt hurtigt ud af, at vi skulle være medlem herovre, fordi I ligesom leverer en platform, som gør, at aktører i branchen kan snakke sammen. For os er det jo interessant at få en relation til producenter af droner, og også at dele tips og tricks med eksisterende aktører. Vi er aktører, så vi flyver simpelthen med droner, som andre folk bygger til os, og løser opgaver den vej rundt. DTU Space valgte at blive medlem af UAS Danmark, fordi vi så, at det er et område i stor vækst, hvor der helt klart er muligheder, og det kræver selvfølgelig, at man møder de rigtige mennesker, man finder muligheder for at starte nye projekter og samarbejder, og det mente vi, at UAS Danmark ville være det rigtige forum til. Altså, jeg synes jo, at en af de største fordele ved det her branchenetværk, det er jo lige præcis ordet i sig selv. Det er det her netværk. Det er forbindelsen til kollegaer, konkurrenter, kunder. Man kan gå sammen om ting, som mange gange gør det nemmere og billigere og bedre. Så for mig er det en selvfølge at være med i sådan en brancheforening som det her. Ja, men fordelen er blandt andet, at man har jo nogle folk, man kan trække på i forbindelse med myndighedsdialoger, som vi har gjort god brug af UAS Danmark til at være med i nogle følgegrupper, hvor vi lige pludselig fremstår mere professionelt. Vi har en masse folk, vi kan spare med. Vi ser mere det her netværk som en masse muligheder, mere end det er konkurrenter. Vi snakker med, vi har inden for vores gren laver vi software. Vi laver ikke droner, men så har vi et samarbejde med folk, der laver droner i netværket. Vi har folk, der er operatører, som vi arbejder sammen med, som heller ikke er det, vi har interesse i. Vi har interesse i at lave udvikling og applikationen, men vi har ikke nødvendigvis interesse i selv at være operatør på området. Så er det jo et interessant sted at gå hen. Absolut. Netværket har givet værdi til Dansk Dronekompagni, fordi at vi har deltaget i en række af de arrangementer, der er herovre i H.C. Andersen Airport. Alternativt så skulle vi have været til udlandet, og det er en stor force, at vi kan nøjes med at køre over Storebæltsbroen, og så er vi herovre og møder ligesindede. Så vi har deltaget i arrangementer både i foråret og her i dag i inspektionseventet, hvilket er et område, som vi vil se nærmere på.
Den ubetingede fordel ved et branchenetværk, det er, at man møder folk, som har en forskellig tilgang til de ting, der sker i branchen. Der er nogen, der måske har en mere teknisk tilgang, en mere anvendelsesorienteret tilgang, tænker på det kommercielt, forskningsmæssigt. Og i den her gryde, der er der altså mulighed for, at der kan opstå nogle synergier på tværs af projekter, som man ellers ikke ville få. Det har givet værdi for NIOS, fordi når vi er her, så kommer vi ud og møder nogle nye mennesker. Man bliver jo inspireret, når man ser kollegaer, hvad de har lavet, og går hjem og arbejder videre på det. Og man møder nogle nye mennesker, og man får nogle nye samarbejder på plads. Det er jo ikke alle sammen konkurrenter, bare fordi vi alle sammen flyver med droner. Der er jo også mange gange nogle rigtig fine samarbejdsaftaler, der kan gå på plads, og man kan hjælpe hinanden og støtte op her og sige, at jeg er ikke god til at lave videofilm, så de ordre får du, og så når han får en inspektion af et eller andet, så sender han den over til mig, som det er jeg god til. Så for mig er det jo en af de store værdier i sådan et branchenetværk her, det er at kunne hjælpe hinanden. Værdien er absolut, at du fremstår stærkt som et branchenetværk, i stedet for at du står alene udenfor. Når vi kommer med et projekt, hvor vi har nødt til at råbe Trafikstyrelsen op, for eksempel, så har vi en backing i, at vi har et helt netværk, som kommer med de samme forslag, som vi gør, end at vi står med som en lille virksomhed og ikke kan råbe nogen op. Det vil jeg sige, det er absolut den største fordel. OS Danmark har givet os værdi i form af en kontakt, vi har skabt til andre droneoperatører i Danmark. Der er de færreste af os, der er landsdækkende, så når et medlem har måske fået en opgave på Sjælland, som vi kan løse, og han ikke kan, så har vi løst den, og han har også løst opgaver for os på Fyn, som vi så ikke kunne dele. Jamen altså indtil nu har vi fået en masse gode kontakter, har talt med rigtig mange interessante mennesker, og der begynder så småt at krystallisere sig konkrete planer for projekter, som både handler om forskning, teknologiudvikling, men også handler om generelt at skabe værdi for branchen og for de virksomheder, som er en del af netværket.